Hej. Jeg vil nu guide jer igennem, hvordan man bruger redigeringsprogrammet her på computeren. Som jeg allerede nu kan se, så sidder jeg ved en Mac. Det vil sige, at alle ting ikke ser helt lige sådan ud på jeres computer. Men jeg vil forsøge ligesom at få forklaret jer, hvad I så gør på en PC. I starter med at sætte kortet ind i siden af computeren. Der er et sted, hvor den ligesom passer ind. Og I skal sørge for at vende det metallet nedad. Så gør I det, at I går ind, inden I åbner redigeringsprogrammet, så går I ind i start, I går ind i mappen computer, og herinde er der ude siden en mappe, der hedder videoer. Den åbner I. Herinde laver I en mappe, som tilhører jeres gruppe. Der er jo flere elever, der redigerer på samme tid, så det er så vigtigt, at I samler alt det, I laver inde i jeres egen mappe. Mappen kalder I for hovedprojekt, jeres hold, f.eks. MI3, og så gruppe nummer 2. Nu har jeg altså en mappe, hvor I gemmer alt, det vil sige både råmaterialet, I kan også gemme musik, og I kan gemme altså de film, I laver. Dem gemmer I herinde. Herinde opretter I en ny mappe, som I kalder for råmateriale. Det er her, alt jeres råmateriale skal ind. Ja. I har nu jeres råmateriale-mappe. I går ind i start, og så finder I computer-mappen, og herinde skulle der gerne ligge et ikon til en flytbar disk af en art. Her hedder den No Name. Det kan være, at der ligger en mappe her, som ikke rigtig er et videolink. Den klikker I på. Hvis der kommer en ny mappe, klikker I igen, og I klikker, I klikker, I klikker igennem alle mapperne, indtil I kommer til en mappe, der hedder Stream. Herinde skulle der gerne ligge en masse videofiler. I markerer alle videofilerne. Så højre klikker I og trykker kopier. Og så går I ind og finder jeres hovedprojektmappe og jeres råmaterialmappe, hvor I lægger det hele ind. Nu er vi ved at være klar til rent faktisk at starte programmet op. I går ned i start, og så søger I, eller så klikker I på programmer. Og så skulle den gerne ligge Adobe Premiere Pro CS6. Og det kan godt tage ret lang tid for det at starte op. Ja. Sådan ser den ud, når den er startet op. I vil gerne ind og have et nyt projekt. Når I næste time skal fortsætte jeres projekt, så ligger den herovre. Ellers kan I gå ind og åbne jeres projekt. Men til at starte med trykker vi altså New Project. Og her sørger vi for, at der i Capture Format står HDV. I skal også ind og trykke Browse, fordi I skal ligesom vælge, hvor I gerne vil gemme det her hen. I går ind og finder jeres videomappe, hovedprojektmappe. Og så vælger I den. Det behøver altså ikke at være det skal ikke være inde i råmaterialemappen, det skal bare være inde i hovedprojektmappen. Herudover kan I kalde projektet noget. Den mørke nat kan det være jeres film for eksempel hedder. Godt. Så er vi klar til at åbne programmet op. I skal vælge et format, I vil lige køre det ind i. Og her vælger I mappen ABCHD. Og I skal så vælge den, der hedder 1080i25. 50i, og der skal ikke stå noget anamone bagefter. OK. Så, nu har vi programmet åbent, og I har nu nogle forskellige vinduer, som I kan gøre større eller mindre ved hjælp af de her pile, afhængig af, hvordan I bedst arbejder. Vi har et projektvindue. Det er her, jeres råmateriale kommer til at ligge nede, når I har importeret det. Vi har en sequence-vindue, det her I klipper jeres råmateriale og jeres musik og hvad I ellers bruger sammen nede og lægger effekter på. Så det er altså hernede, I producerer selve filmen. Vi har også et program-vindue, hvor I kan afspille filmen og se, hvordan det ser ud. Og vi har et source-vindue, hvor I kan afspille råmaterialet. Heroppe kan I også klippe og lave subklip,
hvor I altså klipper jeres råmateriale til i nogle bidder, som I så skal bruge nede i sourcevinduet. Når I vil importere jeres råmateriale, så markerer I programmet, trykker File, Import, finder jeres videomappe, jeres hovedprojektmappe, jeres råmateriale-mappe. Og her markerer I altså det, de videofiler, I gerne vil have ind, og trykker Import. Og det ligger så hernede nu. Nu vil vi så gerne have arrangeret vores råmateriale, og have inddelt i nogle små bidder, som ligesom skal passe ind i vores film. Man kan gøre det, at man dobbeltklikker på sit råmateriale, og så kommer det så op i source-vinduet her. Og her kan man så gennemse det. Sæt manuel fokus på, det er, hvad det skal. Ja, og det er altså den her markør, I kan trække med med musen. Men I kan også bruge piletasterne, hvis det skal sådan finklippes. Hvis jeg gerne vil klippe det her til, sådan at det kun er det stykke film, hvor han ikke taler, der er med, så kan jeg trykke på bølgestregen, der vender omvendt. Den er ikke i mit vindue af en anden grund. Derfor går jeg op i marker og trykker mark ind. Så kan I se, nu ligger der sådan en bølgestreg herinde. Så det er altså her, videoklippet det starter. Hvis jeg trykker på space, så kører den igen. Man kan også trykke hernede. Og man kan trykke på space igen for at stoppe. Man kan også trykke her. Jeg vil altså finde et sted, hvor han ikke snakker endnu. Her snakker han ikke. Her snakker han. Så her omkring, der vil jeg gerne lave mit mark out. Altså der, hvor min filmklip skal stoppe, eller min indstilling skal stoppe. Godt. Nu har jeg altså markeret det her nede. Det er det stykke film, som jeg vil bruge i min film. Jeg højreklikker på det, og så trykker jeg Make Subclip. Og så kalder jeg det for noget. Det kunne være indstilling 1. Og så kunne jeg også vælge at... og navngive det lidt mere, så jeg ved, hvad det er. Establishing shotet. Ok. Nu ligger den hernede, færdigklippet til. Godt. Nu har vi altså lavet et subklip, som ligger hernede. Det vil jeg gerne have over på min sequence-linje. Så jeg tager og markerer den, og så trækker jeg den herover. Nu ligger den herover. Billedet ligger op i videosporet, og lyden ligger nede i audiosporet. Det er lidt svært at se det hernede, fordi det er så småt, så jeg vil gerne forstørre det. Det gør jeg ved at markere den her lille firkant ned på den her bar, man flytter frem og tilbage i vinduet med. Og den kan man så trække indad for at zoome ind, og udad for at zoome ud. Nu er det meget nemmere at se i hvert fald. Så langt, så godt. Hvis der nu er, at jeg gerne vil klippe mere i det, så kan jeg vælge at trykke på Razor Blade herover. Og så kan jeg faktisk bruge piletasterne, når jeg lige har markeret vinduet, til at finde det sted, hvor jeg gerne vil klippe. Det kan fx være, at jeg gerne vil have delt det op. Så jeg klikker her. Og nu kan I se, jeg bruger lige musværktøjet igen. Nu kan I så se, at det er klippet i stykker, det her. Man kan så vælge at trække det fra hinanden. Så kommer der en mørkt hul. Og her kan man så også lægge noget andet ind. For eksempel kan det være, at jeg vil have den her indstilling ind. Den fylder så noget mere, så jeg lægger den lige op i videolinket, eller videosporet for oven. Zoomer lidt ind. Klipper det til. Bruger musmarkøren. Jeg markerer det, jeg ikke vil have. Jeg trykker på delete, så er det væk. Og så kan jeg egentlig køre det ned og trække den ind til. Sådan. Nu har vi altså noget film, som bliver
klippet lidt i. Hvis nu I gerne vil fjerne lyden, så kan I gå ind og klikke på det, den indstilling, hvor lyden skal fjernes fra. Og så trykker I højre klikker I, og så trykker I unlink. Nu kan jeg vælge at flytte min lyd og flytte med mit billede, uden at de følger med hinanden. Det kan man gøre, hvis man kun vil have billedet, eller hvis man kun vil have lyden. For eksempel kan jeg lægge lyden ind under det her billede, sådan at det bliver en ny lyd. Der bliver til det billede. Godt, så sådan klipper man. Hvis man gerne vil have nogle effekter på, så går man her ind og så trykker man på den her lille bar heroppe, så man kører hen og finder effekter. Her er der både lydeffekter, audio effects, der er audio transitions, hvor der er nogle forskellige fades. Hvis for eksempel jeres lyd skal fade ud og ind, er det fint at lægge dem over på. Så der kan man for eksempel gøre. Så skruer den lige så langsomt op for lyden. I kan også vælge at lægge videoeffekter ind, altså effekter til billedsiden. Og I kan lægge transitions ind, altså overgangen. Hvilken effekt der er den rigtige for jer, det finder I jo selv ud af ved at prøve en masse forskellige af. Man kan også prøve at gå ind og google det, eller søge på YouTube, hvor man søger på Adobe Premiere Pro, og så for eksempel black and white eller sort-hvid, hvis man nu gerne vil have gjort sin film sort-hvid. Der ligger mange svar derinde. Husk, når I redigerer, og trykke Ctrl S hver andet minut. Det er sådan, I gemmer jeres projekt, og er sikre på, at det ikke går tabt. Fordi programmet kan jo desværre crashe, så sørg for at trykke Ctrl S igen og igen og igen, så I gemmer det. Hvis I gør noget, I fortryder, hvis jeg for eksempel kommer til at slette den her, nej, det skulle jeg ikke have gjort, så kan man gå ind og trykke Ctrl Z, eller man kan også gå ind og trykke Edit, og så Undo. Så ligger den der igen, heldigvis. Hvis I gerne vil have noget tekst ind over, det kunne for eksempel være, at I gerne vil have en titel ind i starten, så kan I gøre det, at I lige flytter det, I har lavet, så der kommer en sort indstilling her i starten. Går I op i Title, New Title, det, der hedder Still, er tekst, der står stille, og Roll er rulletekster. Her kan man så vælge, hvilken skrift det skal stå i. Og man kan markere, hvor man gerne vil skrive henne. I kan også vælge at markere, og så ændre størrelsen. Og I kan ændre, hvorhen i billedet, hvor lang afstand skal være mellem bogstaverne. Når I er tilfredse, så lukker I billedet ned, og så ligger jeres titel hernede. Den kan I så lægge ind på jeres sequence-linje, og tilpasse den. Sådan. I kan også lægge den ind, som jeg sagde før, ovenpå. Nu kan man måske ikke. Jo, ovenpå billedet, så er teksten inde midt i jeres billede. Det gør I, som I har lyst til. Hvis du gerne vil have musik på din film, så kan du enten vælge at have taget noget musik med hjemmefra på en USB-pind, men du kan også gå ind og finde det på enten skolens computer eller din egen computer. Den nemme måde at gøre det på en PC, det er at gå ind på YouTube og så finde den video, du gerne vil have. Jeg vil fx gerne have AC/DC's Thunderstruck, som jeg har fundet her. Når du har fundet videoen på YouTube og har tjekket, at den lyder okay,
Så går du herop og trykker imellem punktum og YouTube. Og så trykker du kiss. Det er simpelthen sådan en online program, hvor du kan enten hente filmen ned, eller musik ned. Du trykker på MP3-filen. Og fordi jeg har en Mac, så kan jeg ikke gøre det. Men det kan man altså gøre på PC. Og så skulle lydfilen gerne ligge inde under musik eller overførsler. Når I gerne vil have jeres musik ind i redigeringsprogrammet, så åbner I programmet op igen. Og så går I ind og trykker import. Og så finder I jeres hovedprojekt mappe. Og jeres filmmappe. Og markerer musikken, der skal ind. Og nu ligger den så hernede. Den kan man både vælge at trække direkte ind under sin film i et af audiosporene. Det gør I, som I har lyst til. Man kan også vælge at dobbeltklikke på den. Så kommer det herop. Og her kan man så se på det sorte her, hvor meget musik der ligesom er, og hvornår der er pauser i musikken. Og her kan man gøre ligesom man kan med video, hvor man kan klippe det til. Så hvis jeg kun vil have det allerførste, så gør jeg ligesom før. Jeg laver en mark in. Og så er det lige der, vi legede, at jeg ville have det til. Mark out. Højt klik. Og make subclip. Og så kalder jeg den for anslag, for eksempel. Så lægger den hernede, og I lægger den så over, der hvor I skal bruge den. Så sådan opererer man altså med lyd. Når I er ved at være tilfredse, så tør jeg lige for at gemme. I markerer sequence-linjen, tryk Ctrl-S. Og så skal I rendere. Og det at rendere betyder egentlig, at man sørger for, at både film, altså billede og lyd, og lydeffekter og alle mulige andre effekter, I har brugt, det bliver kørt sammen, så det bliver til sådan en masse. Det gør man ved at gå ind i Sequence, og så trykker man Render Entire Work Area. Og det kan tage virkelig lang tid at gøre det. Jeg har selvfølgelig ikke så meget, så det tager ikke så lang tid for mig, men ellers så sørg for at gøre det i god tid. Nu kan I se, nu er linjen her oppe grøn. Det betyder, at det er blevet renderet og altså hænger sammen. Der var lige noget, der manglede her. Jeg flyttede lige med den her og gik op igen i Sequence, Render Entire Work Area. Og nu er det hele altså renderet og passer sammen. Godt. Når det hele er renderet, så kan vi eksportere det. Det gør man ved at trykke File, Export og Media. Man kan vælge at trykke Match Sequence Settings, så finder programmet selv ud af, hvordan det bliver kørt ud i det bedste format. Og sådan kan man køre det ud. Hvis man nu ikke er tilfreds med det resultat, man får, hvis det flimrer rigtig meget, så kan I vælge at gå ind og vælge et format. Og det kan fx være QuickTime eller Windows Media, hedder det nok VR. Man kan også vælge FLV eller AVI, eller lignende formater. Hvis altså ikke det hjælper at trykke Match Sequence Settings. Så prøver jeg lidt frem. Man skal også sørge for at gå ind i Output Name, det gule skrift her, klikke på den, og så kalder I jeres film det, den skal hedde, Den Mørke Nat, for eksempel. Og så går I ind og finder jeres projektmappe. Den var her. Så I sørger for at gemme det derinde, hvor jeg så kan finde den igen. Save. Og så er vi klar til at eksportere.
Så jeg trykker export. Nu kan jeg så gå ned i start, vælge videomappen, min hovedprojektmappe, og så ligger filmen altså herinde. Klar til at indspille. Det kan godt være, at I skal have hentet VLC-player ned på jeres computer for at kunne indspille. Men som sagt, tjek den lige igennem. Nu kan I se, at der er faktisk ret mange streger i billedet her. Og det bliver endnu værre op på projektoren. Så kan det godt være, at man skal vælge at prøve at køre det ud i et andet format. Men hvis I er tilfredse, så gemmer I det på en USB-pind, så I alle sammen har den. Og så lægger I det ind på klassens Facebook-side, så den er klar til at blive streamet i næste time.